Hos plantesåret.dk har vi Danmarks største udvalg af stauder. Med 1500 forskellige slags varianter er der rig mulighed for at finde netop den staude, du ønsker. På hjemmesiden med stauder kan du finde videoguides til pasning, plantning samt beskæring af stauder. Udover det kan du se, hvordan du får succes med stauder i din have.